Jeg synes, det er en utrolig fantastisk idé, I har fået her. Jeg har siden jeg var barn drømt om at få en stemmeret. Og hver dag har jeg simpelthen siddet med min radio klinet til øret for at se, om der var nye informationer omkring valgretsalderen. Og jeg har simpelthen overvejet at flytte til Japan for at få sådan en stemme. Fordi der er det nemlig muligt at stemme som 16-årig, så det har jeg overvejet helt vildt meget. Og jeg klappede helt vildt meget i mine hænder, da det var, at vi fik en rød regering. Og jeg vil egentlig bare sige her til sidst, Helle for the win. Er vi startet nu? Okay. Hvad? Politik? Ej, det var overhovedet ikke nice. Hvad tror du måske, vi har kongen til? Nej, det er bestemt ikke nogen god idé. De unge, de er alt for dumme. Uintelligente. De aner ikke noget om livet. Dengang jeg var barn, der fik de unge slet ikke lov til at gøre noget. Vi arbejdede kun i marken, og kun i marken. Det var far, der gjorde det hele. Også børn, vi arbejdede. Vi fik ikke lov til at gøre noget. Jeg synes, at det vil være en kæmpe stor forbedring af vores demokrati ved den kendsgerning, at flere vil blive en del af det. Jeg synes, at de unge mennesker skal blomstre op som solsikker. Jo mere involveret man bliver, jo mere sætter man sig ind i tingene.